Hej og velkommen til jeres skakskole. I dag skal vi kigge på den stærkeste brik på brættet, dronningen. Dronningen er jo den stærkeste brik på brættet, som jeg lige har sagt. Vi kommer igennem. Shit. Forsøg nummer 1. Hej og velkommen til Elias skakskole. I dag skal vi kigge på vores gode ven, dronningen. Dronningen er den stærkeste brik på hele brættet. Det bliver hyggeligt i dag. Og du skal hænge ud længe nok, fordi du vil nok ikke gå glip af et stærkt dronningetræk. Så vi kommer igennem 3 regler, tror jeg det. Og så det magiske dronningetræk, eller hvad jeg skal sige. Så lad os komme i gang. Dronningerne starter hernede på de her røde felter. Dronningen er 9 point hver. Rigtig mange point. Nej, 9 point hver. Så dronningen er den bedste brik på hele brættet. Ja, så lad os komme i gang med den første regel. Første regel. Dronningen kan gå til alle felter, som der er. Lige nu kan den gå til alle de prikker, som der er. Og de prikker, eller de cirkler, hvor der er en cirkel rundt om en brik, der kan slå en brik. Genialt. Det kan gøre sådan der. Og det samme kan den her dronning. Den kan gøre det samme. Smart, ikke? Næste regel. Dronningen er tit den, dronningen er tit den, brik, som der sætter skakmat. Den er typisk med til at sætte skakmat. For eksempel her. Så er det skak. Eller ikke net? Jo, fordi kongen kan ikke rykke nogen sted. Og der er ingen brikker, der kan tage dronningen. Og man kan ikke sætte imellem. Så det er skakmat. Dronningen er tit med til at sætte skakmat. Det er ikke en regel, men det sker der ikke noget i. Nu kommer der til gengæld en regel. Og det er... Husk, at... jeg kommer nok til at lave en video med, hvad for en rækkefølge du skal udvikle dine brikker i. Men din dronning, den skal helst ud til sidst, så at du udvikler først springeren, først udvikler du en lidt af bønderne. Så udvikler du springeren, løberen, og så tårnet, og dronningen, og så kongen. Det er den rækkefølge, man helst vil have udviklet i. Der er bare lige et ekstra lille fif. Så nu er vi allerede nået til den del, hvor I får lov til at se et godt dronningetræk. Det kommer her. Kan I finde det? Ellers kommer det her. Dronningen hertil. På grund af, at man giver en skak, og man truer begge tårne. Så derfor vinder man et tårn, når kongen rykker. Her for eksempel, så kan man slå et tårn. Det var det for i dag. Hej, og jeg håber, at du vil se med i den næste video.